det er mig og Magnus at lave en gymnastik-challenge, som at vi bare skal lave sådan forskellige tricks, og så skal vi sådan efterligne vores egne tricks. Så ja, vi skal bare lave nogle tricks. Vi skal bare lave nogle tricks, som forskellige tricks. Det er så simpelt start. Okay. Vi starter sådan lidt nemt, så jeg starter med... Ja. Vi går begge to. En flyverulle, var det. Stående kræfter.